Så har du taget en helt anden slags gin med, som jeg personligt ikke har set før, nemlig en gin, der har lidt fadet. Når vi talte før om small bass, det er en lille small bass. Vi har taget, jeg fik et par fadene hjem fra Spanien. To fade, hvor der havde Oloroso sherry i, og de var frisk tømte, da vi fik dem. Det vil sige, der var stadig sherry-rester i. Og der prøvede vi at lægge to skilt typer gin på, nummer 1 og nummer 3. Og nummer 3, efter 18 måneder, var faktisk meget interessant. Og er helt unik. Og hvad kan man så bruge sådan en, en fadet af gin til? Inden vi går videre, så i nummer 3, det var din næbelsvind. Det var næbelsvind, ja. 57%. Og den her kommer op på omkring de der 56,5%. Altså, når jeg drikker en anden, så tænker jeg jo, kan man sige, lidt whisky og sådan noget, hvor man sidder og nyder med ringen, det ikke? Det er fuldstændig rigtigt, og det er, der skal ikke tonic i. Det er et udmærket alternativ til en cognac eller en calvados til kaffen, ja. Efter middag. Og det er nok det, jeg vil foretrække. Ren? Simpelthen efter middag? Ja. 456 flasker efter 18 måneder. Det er virkelig. Ja, det er ikke så stort. Det er virkelig ikke så stort.